nu er det producenternes tur til at fortælle, hvordan de ser på tingene. Vi er så heldige at formanden for Landbrug og Fødevare, Martin Merrild, som vel nærmest også kan betegnes som dagens vært her i eget hus, kommer for at tale om muligheder og begrænsninger for landbrugets bæredygtighedsarbejde. Så værsgo. Det er vi rigtig glade for, og jeg håber også, at I var tilpas med frokosten og lokaliteterne. Jeg skal så prøve at sige noget om det delelement, der hedder muligheder og begrænsninger for landbrugs bæredygtighedsarbejde. Og det har jeg glædet mig til, fordi det er jo lige præcis det krydsfelt, vi står i hver eneste dag og skal forholde os til. Hvordan er det, vi stiller os? Hvordan er det, vi prøver at forme hverdagen? Og hvordan er det, vi prøver at forholde os til de muligheder, vi tror, der kommer fremover? Og vi må sige, at selvom vi er en stor, kompliceret klynge, vi er i øvrigt verdens tredje største fødevareklynge her i Danmark, det kommer jeg lige tilbage til. Men så er det jo stadigvæk landmanden. Virksomhederne er utrolig tæt på landmanden, men landmandens produktion, landmandens beslutninger om at producere, landmandens muligheder for overhovedet at få lov til at producere, er jo på et eller andet niveau det, som virksomheden i hvert fald har som deres råvaregrundlag. Så skal de så sørge for at bringe den videre. Men jeg vil prøve sådan at tage udgangspunkt i, hvad er det, der sker på på primær produktionsled, først og fremmest. Og der må sige, den virkelighed, den enkelte producent af fødevarer her i Danmark, ja, over hele verden, men i hvert fald i særdeleshed her, har forholdt sig til, det er krydsfelt mellem nogle forbrugere, der skal købe varen, nogle politikere, der sætter nogle vilkår, og så ikke noget mindst, i hvert fald ikke mindst aktuelt i disse tider, så nogen, der skal tage beslutning om de overhovedet vil være med til at finansiere projektet. Og så endelig, når det er en landmand, så er den fjerde part, det er måske så i virkeligheden den vigtigste. Det er så konen, eller hvis det er modsat, ægtefællen, som jo også skal tro på, at det her, det er noget, man vil give sit liv til, og det er noget, man tror, der er langtidsholdbar. Så det er den virkelighed. Og den virkelighed, at vi skal forholde os til de spillere, har vi jo gjort i rigtig mange år. Og vi har gjort det med succes. Vi er som sagt verdens største fødevareklynge. Vi har lært rigtig meget af hinanden. Vi har kunne udnytte hinandens kompetencer. Vi har i Danmark igennem generationer udnyttet det at se hinanden som både virksomheder og primære producenter i dagligdagen som hinandens konkurrenter. Konkurrencen om hele tiden at sikre sig plads, volumen, omsætning osv. Og samtidig har vi været i stand til at se hinanden som kollegaer og i den grad se hinanden som hinandens forudsætninger for, at det hele det kan lykkes. Og så dertil lagt, at vi har en tradition gennem generationer for, at der har været en meget stor forståelse for, at det med at få skabt viden og få viden ud at virke og have kort afstand mellem dem, der udvikler ny viden og dem, der skal bruge det, det har i høj grad været med til at sætte os i den førerposition. Har vi en førerposition? Ja, det mener jeg så, vi har, fordi vi er i den situation, at vi er det land i verden, der har den største eksportmål per landmand. 2/3 af vores produktion eksporteres. Vi er til stede overalt ude på verdensmarkedet for fødevarer, og det er vi vel at mærke på trods af, at vi ikke er begunstiget hverken af svage, slækkede, ikke eksisterende politiske krav, tværtimod. Og så kan man bare sådan sige en hel masse om omkostninger. Jeg ved godt, at vi gør altid meget ud af at sige, at lønniveauet er ikke ens betydende med et omkostningsniveau, for et omkostningsniveau er meget andet end løn. Men hvis man skal sige det helt simpelt, så er vi i stand til at være til stede ude på hele det store verdensmarked for fødevarer, på trods af, at vores produktionskæde af fødevarer suverænt betaler verdens højeste lønninger. Så vi må jo have haft nogen grad af talent til at tilpasse os i det der krydsfelt med at indrette os efter den politiske virkelighed, og så finde de varer, forbrugerne de vil. Jeg kommer ikke nogen steder for øjeblikket, uden at det, der bliver talt om, eller kommer ikke nogen steder i international sammenhæng, når vi taler om landbrug og fødevarer, uden at det, der hele tiden bliver talt om, det er en større produktion, og det er en bæredygtig produktion, og det er udfordringen med klimaændringerne. Klimaændringerne, som jo helt klart giver os mere ekstremt vejr, og illustrerer det ved for meget og for lidt vand, og som vil jo betyde, at mange af de steder, der er relativt dyrkningsstabile i dag, de vil gå i retningen af og blive langt mindre dyrkningsstabil. Vi oplever det jo heldigvis i ret begrænset omfang, men en lille snært af det får vi jo nok også her, og oplever det også i de her år med, at vi får længere sammenhængende perioder med en slags vejr, og det giver en større udfordring for meget vand og for lidt vand, og nogle steder bliver konsekvenserne jo bare meget, meget større.
klimaændringen set i forhold til en stigende verdensbefolkning. Det her, det er forventningerne til forbruget af kød i de kommende år. Det er gode folk som FAO og OECD og Rabobank osv., der har prøvet at kigge på det. Det kunne man så tolke meget på, men bare konstatere i hvert fald, at forventningen den er helt klart, at forbrugs efterspørgselen den går kun én vej. Det, man så kan glæde sig over her, det er jo så, at hvis vi skal lidt ind på det, så kan man måske glæde sig over, at den mest klimavenlige del af vores proteinforsyning ligger jo heroppe med rigtig gode stigningstakter, både på fjerkræ, kød og på æg, og i nogen grad også på seafood, men i hvert fald på fjerkræ. Jamen, vil det gå sådan? Det er vi jo ikke et sekund i tvivl om, at middelklassen ude omkring vokser. Det er jo ikke noget nyt, at der er rigtig mange, der gerne vil efterspørge vores fødevarer. Det, der er helt nyt, det er jo, at den udvikling, vi er på vej ind i, og vi har oplevet her i de seneste år, det er jo, at det købedygtige publikum derude, altså den del af verdens befolkning, der kan efterspørge kvalitetsfødevarer, det er den gruppe, der stiger og vil stige voldsomt i de kommende år. En middelklasse, der vokser med 1-2 milliarder inden for de næste 30 år. Og det var der, vi så de forbrugsstigninger, man kan forvente. Og når vi så samtidig kan konstatere, at det landbrugsareal, det dyrkbare landbrugsareal, der er til rådighed for at lave den samlede fødevareproduktion, der skal til, det bare falder. Det betyder jo, at vi står over for en kolossal udfordring med at få de her ender til at nå sammen. Og derfor er det jo helt uundgåeligt, at vi tænker i alle sammenhænge på, hvordan gør vi det her bæredygtigt. Og bæredygtighedsbegrebet og ordet bæredygtighed er selvfølgelig ikke et ord, som vi er vokset op med i landbruget, men jeg synes begrebet forstået på den helt basale måde, nemlig det, at man som landmand altid har taget udgangspunkt i, at den største succes, man kunne opleve, det var, at man var i stand til at give ens ejendom, ens jord, videre i mindst samme stand, som da man modtog det. Det er jo det, der har været nedarvet gennem generationer i landbruget, at man har altid bestræbt sig på, at det, man fik lov at forvalte, det skulle man forvalte på en måde, så at det var i mindst samme standard, og jo helst noget bedre, når man overlod det til den næste generation. Så derfor er hele bæredygtighedstankegangen er jo meget, hvad skal vi sige, meget naturligt, og i virkeligheden en del af hele den kultur, vi har haft til, hvordan vi passer på de ting, vi skal arbejde med. Hvad kan vi præstere, og hvor er vi henne? En ting er, at vi kan sælge vores varer derude på trods af høje omkostninger. Det er der mange grunde til. En af de helt gode grunde, det er selvfølgelig, at vi kan en hel masse på fødevaresikkerhed. At vi kan en hel masse på rettidighed. Og det er det, vi har i høj grad gjort os gældende med igennem de mange år, hvor vi har haft en stor landbrugsproduktion i Danmark. Men at vi også kan levere produkterne, uden at den merpris, vi skal have, den bliver alt for høj. Jamen, det skyldes jo i høj grad, at vi i den grad har effektiviseret vores produktion. Og der er jo i mange sammenhænge en god forbindelse mellem en effektiv produktion og så en lav klimabelastning. Nu er de her tal ikke voldsomt store, men vi har komælk heroppe, hvor vi har en førerplads. Altså, vi er simpelthen det land i verden, der producerer en liter mælk med den mindste klimabelastning. Og det kan jeg sige, det er en førerposition, som man er meget dedikeret til, både fra virksomhederne, altså fra mejerierne, fra landmændene og fasthold. På oksekød ligger vi rimelig godt. Det er så i høj grad, fordi en stor del af vores oksekødsproduktion, den kommer ud fra malkekøen. Der kan man sige, at vi snyder lidt. Og så har vi på svinekød. Det handler jo i høj grad om produktivitet, at vi har nogle genetiske stærke grise, og det betyder en høj produktion per foder, indsat foderenhed, og det samme på æg. Så vi har flyttet os i den retning, og der har været et økonomisk incitament til at flytte i den retning. Det der er kunsten, det er jo at prøve hele tiden at have en god incitamentstruktur, uden at det ødelægger vores konkurrenceevne. Og det er jo der, hvor vi skal have samspillet mellem politikerne og markedet og forbrugerne. Hvis politikerne overhaler forbrugerne i deres efterspørgsel, jamen så er der jo en risiko for, at vores konkurrenceevne bliver ødelagt, og så flytter produktionen til et andet sted. Hvis det politiske krav, de kan holde sig lige præcis på det niveau, at de, hvad skal vi sige, i den løbende udvikling
mærkes og opleves som et skub og et pres, så kan vi sagtens håndtere det. Men hvis de politiske krav, de overskrider væsentligt, hvad markedet efterspørger, hvad markedet vil aftage, jamen så er det jo en risiko for, at man bare fjerner, reducerer mulighederne for at have en produktion, der hvor den i virkeligheden foregår bedst muligt. Er det krydsfelt så derude? Ja, det er der helt sikkert. Det er der mange eksempler på, at vi har ramt det krydsfelt i Danmark. Heldigvis er vi blevet mere realistisk. Vi har jo en fødevareminister, der har været ude at sige, at selvfølgelig skal vi fortsat flytte kravene til dyrevelfærd, generelt i særdeleshed på svineproduktionsområdet, men har jo også erkendt, at det hjælper bare ikke noget, at vi flytter kravene så meget, at vi flytter produktionen andre steder hen, hvor der er andre holdninger og andre reguleringer. Og det er jo lige præcis et eksempel på det der krydsfelt. Vi har eksempel med svensk svineproduktion, hvor man eskalerede kravene i 90'erne, men det resultat, at fra at være eksporterende, så er de i dag blevet importerende, og så kan vi sige, hvor meget har det flyttet. Vi har oplevet det paradoks i Danmark, da vi tilbage i 90'erne jo havde en hård og uforsonlig diskussion om salmonella-problemet i vores fjerkrækød, og hvor der blev gjort en kæmpe indsats både politisk og for branchen, og man faktisk var i stand til, eller har været i stand til virkelig at reducere til, at det stort set er gået i nul i dag. Paradokset er samtidig med, at vi har reduceret salmonella-forekomsten, ja, så er mængden af importerede varer fra lande, hvor der er langt mindre kontrol og langt sværere dokumentation for, at der er styr på tingene, der er den bare udviklet sig. Så det vil sige, der kom vi lige præcis i klemme i det der krydsfelt mellem, at de politiske krav, de langt oversteget forbrugernes krav. Jeg beklager ikke, at vi fik løst salmonella-problemet, fordi der er heldigvis andre steder i verden, hvor forbrugerne sætter pris på, at vi kan de ting. Men det er bare et eksempel på, at den balance, den er hårfin. Jeg siger ikke, at man kan overlade udfordringerne alene til markedskræfterne, fordi det synes jeg, der er mange eksempler på, at så lojale er forbrugerne, ikke? Jeg har også indtryk af, at det er det, der har været sagt mange gange i løbet af i dag, og det er også den erkendelse, vi har, og der siger vi jo, at man må gerne bruge det politiske, de politiske vilkår, vi får, til at trække os i den rigtige retning. Kunsten er, og det vil bare sige igen og igen, kunsten er bare, at man ikke overspiller, og at man ikke forsøger at skubbe det længere, end det, der er plads til. Vi har jo masser af steder, vi bruger afgifter. Det er helt anerkendt, at vi bruger og har brugt energiafgifter som en mulighed for at fremme folks energibevidsthed, fremme ny teknologi osv. Vi har afgifter på pesticider i Danmark. I princippet er der sådan set ikke noget galt med pesticidafgifter. Der er bare det kæmpe problem med dem, at hvis vi er det eneste land i verden, der har pesticidafgifter, så er det jo en direkte forringelse af konkurrenceevnen. Og hvor er den balance så igen? Hvor langt kan man gå, inden at man bare fremmer produktionen de steder, hvor man ikke har afgifter på? Vi har en afgift på fosfor. Og igen, præcis det samme. Jamen, fosfor er en knap ressource, som vi skal værne om. Og derfor er det jo udmærket, at man skærper interessen for at optimere anvendelsen af fosfor i vores fødevareproduktion. Men igen, det hjælper ikke noget, hvis man flytter den. Så, og det betyder sådan, at det vi er nødt til at forholde os til hele tiden, det er lige præcis at ramme det der realistiske sted. Fordi hvis kampen den skal vindes, så skal vi altså sikre os, at det vi gør, og de vilkår, vi sætter op for hinanden, at de også er økonomisk bæredygtige. Og så skal vi have en fordomsfri tilgang til løsningerne. Det hjælper ikke noget, at vi sætter et højt ambitionsniveau, hvad det er, vi vil med vores fødevareproduktion, med hensyn til klimabelastning, med hensyn til generel bæredygtighed, hvis ikke at vi samtidig så også er åben for at give plads til, at vi kan udnytte de muligheder, der er. Der ser vi desværre jo mange eksempler på, at vi får indrettet lovgivningen sådan, at det virker direkte hæmmende på, at vi kan tage ny teknik i anvendelse. Miljøreguleringer, miljøgodkendelsesordninger, hvor man kan vente i måneder og år på at få lov at investere i nye anlæg, jamen det sænker jo direkte anvendelsen af ny teknik. Hver gang man flytter en produktion over i et nyt anlæg, så sker der typisk et stort fremskridt på samtlige parametre med hensyn til klimavenlighed, energi, CO2-belastning osv. osv. Så alle de steder, hvor man har begrænsninger, hvor systemet det giver træghed, ja, der er man i virkeligheden med til at sende os tilbage. Initiativer som afbrænding af husdyrgødning bliver forhindret af, at husdyrgødning bliver betragtet ligesom farligt affald, eller biogas i kombination med en separation af gas, eller af den afgassede gylle til en tynd fraktion, der var nemt at sprede ud på markerne, og en,
og en tyk fraktion, der havde et højt fosforindhold, som det kunne være fornuftigt at fjerne fra nogle af de marker, hvor der var risiko for en overgødsning med fosfor, hvor man tværtimod kunne brænde den biomasse af, og så tage det sidste energi, der var i det ud, og så genanvende fosforen, som blev tilbage i asken, blev også forhindret af, at man betragtede det fraseparerede produkt som, på samme måde som farligt affald, og forsinkede dermed processen med at få det i gang. Så mange muligheder ligger derude og venter på os, og mange af de muligheder, de kræver en konkret politisk stillingtagen. Vi har jo valgt den stilling, eller vi har taget den stilling i Europa, at vi kan ikke lide at bruge genmodificerede organismer. Og det betyder jo bare, at vi fraskriver os en hel række af de muligheder, der ligger for at gøre vores fødevareproduktion mere klimavenlig og mere forsvarlig på alle måder, ved at vi har frasagt os at bruge den teknik. Er det så et valg, der flytter verdens situationen ude i verden? Er det et valg, der giver en højere etisk standard i hele verden? Ja, det kommer selvfølgelig an på, hvordan man vurderer det. Min vurdering er, at det gør det på ingen lunde, fordi at teknikken bliver jo anvendt. Teknikken er til rådighed, og teknikken vil blive anvendt og bliver anvendt i stærkt stigende grad. Det sker bare ikke i Europa. Vi kobler os af de udviklingsmuligheder, der er. Vi lader som om, at den mulighed ikke er nødvendig. Væksthormoner til dyr. Amerikanerne synes, det er fuldstændig forsvarligt. Vi synes ikke, det er forsvarligt. Igen fraskriver vi muligheden for at have en større produktion af animalsk protein med en mindre miljøbelastning. Så nogle af de ting, jeg lige viser her, det er bare, at der er så mange muligheder derude med en ny teknik. Det er tilsætning af svovlsyre direkte ude i gyllaanlægene, ude i en moderne svinestald, sådan at man forhindrer fordampning af ammoniak, og at man får en bedre udnyttelse af kvælstof, når det kommer ud på markedet. Luftrensningsanlæg produceret i Danmark, solgt her til et anlæg i udlandet, fordi vi har teknikken. Køling af gyllekanaler i en moderne svinestald, gyllekøling, varmegenvinding, hvor man laver den varme, overskudsvarme, der er i stallen, om til den varme, man skal bruge ved hjælp af strøm som den, eller el. Og det betyder så, at man har en energiform, der er meget klimavenlig i forhold til, at der kan bruges vindenergi, og når man så får en differentieret strømpris, så kan man også med at køre med kompressorerne, når strømmen er billig osv. Igen, en række muligheder. Hele biocyklen med alle de organiske materialer, vi omsætter derude, se dem i et nyt perspektiv. Coca-Cola har en målsætning om, at de skal have en del af deres plastikflasker udskiftet med bioplast i løbet af de kommende år. Det har vi faktisk her i Danmark et initiativ i gang, hvor vi kan nedbryde halm og både lave etanol, altså alkohol, ud af det, og råvarer til plastindustrien. Men igen, så kræver det, at man tager fat. Det kræver, at man giver mulighed. Og så er der lige den der at se det hele i et større verdensperspektiv, illustreret her ved den der fantastiske pickup, som den amerikanske landmand flytter sig selv rundt på, som vil køre sådan en 5-6 km per literen. Og det er sådan bare for at illustrere, at det er jo fint nok, at vi gør vores. Vi skal bare passe på, at vi ikke overskrider den der grænse for, hvad der er økonomisk bæredygtigt. Fordi det skal jo ses i et globalt perspektiv, og det hjælper jo ikke noget, at vi investerer i gyllekøling og vindmøller og alverdens ting, hvis resten af verden ikke vil tage deres ansvar og optimere deres energiforbrug og mindske deres klimaaftryk. Og så det allersidste, jeg vil sige, det er, at det vi ser, det er et hav af muligheder for at få en bæredygtig og en forsvarlig forsyning af mad og protein og kød til den voksende befolkning. Vi skal bare gøre det begavet. Og først og fremmest, for at få det til at ske, så skal vi have vækst. Det er væksten, der bliver driveren i det her. Og her har vi jo et område, hvor vi ikke behøver at opfinde behovet, fordi behovet, det er der, det kommer helt af sig selv. Vi skal bare sørge for at udnytte de muligheder, der er, for at tage del i den udvikling ude på verdensmarkedet, og få noget af den vækst til at ske i Danmark, fordi så kan vi udnytte de her teknologier. Verden har brug for den vækst, vi har i særdeleshed brug for den. Og hvis bare vi får mulighederne, så har vi et potentiale, vi kan udnytte for vores egen skyld og for hele verdens skyld. Tak. Det er godt, der er nogen, der minder mig om, jeg skal tænde mikrofonen. Vi tager lige et enkelt spørgsmål. Jeg skal lige se. Jeg har et hernede, Jesper, sidder en lyshåret kvinde.
Ja. Jeg hedder Helle Erhardsen, og jeg kunne egentlig bare... Skal du have mikrofonen hen til munden? Jeg hedder Helle Erhardsen, nu kan I høre mig. Jeg var lidt forundret over, at du talte ikke ret meget om kødforbrug, eftersom det er det, som alle de foregående talere, de har talt om. Sådan helt konkret, du viser et billede af, hvordan arealet af landbrugsjord går ned og ned. Og så hører vi Jørgen Olesen, der fortæller om, at hvor lidt i landbrugsjord vi skal bruge til at lave fødevarer til mennesker, i stedet for fødevarer til dyr, eller foder til griser og den slags. Kunne man forestille sig, at I måske overvejede at ændre fokus i jeres produktion i landbrug og fødevarer i Danmark? Altså nu, vi er sat i verden for at udnytte de muligheder, der er. Og der er ingen tvivl om, at den stigende middelklasse, der er 1-2 milliarder de næste år, en rigtig stor del af de mennesker, er det at blive rigere, er det at opleve velstand, det er jo i høj grad et spørgsmål om at få lov at vælge, hvad man vil spise. Og jeg synes, det er fint, vi gør hinanden opmærksom på, at man kan leve mere bæredygtigt, mere forsvarligt ved at reducere sit kødforbrug. Og det har vi ingen problem i. Det synes vi sagtens, vi kan se som en del af den udvikling her. Men at tro, at vi kan omvende de mennesker, for hvem det har været et succeskriterie, først at få mad hver dag, og dernæst at kan få kød én gang om ugen, og så komme dertil, at man kan få kød flere gange om ugen, og at man ikke behøver at spise kylling hver dag. Altså, det kan vi bare ikke lave om på. Det er min helt klare forventning og forudsætning. Og så er det bare, at vi står tilbage med den markedsmulighed, som vi lige så godt kan udnytte, og så skal vi påtage os vores forpligtelse ved så at producere det protein, producere det kød på den mest bæredygtige måde. Nej, vi er nødt til at holde planen. Men jeg er sikker på, at der er kaffepause om lidt, så er der lejlighed, og vi har også en debat senere. Så tak skal du have.